Tobias, vi skal sige farvel. Du har skrevet under med Ingolstadt i Tyskland og skiftet dernede på en 3-årig aftale. Lige til at begynde med, hvilke overvejelser har du gået med i den seneste tid i forhold til, hvad der skulle ske i din fremtid? Jeg har gået og overvejet det hele. Det har været en svær situation i og med min kontraktsituation. Men jeg har besluttet, at det var på tide at prøve noget nyt og og prøve at opleve en anden kultur og være et andet sted. Der er ikke sagt, at jeg ikke har været glad for at være her, fordi det har jeg, men jeg tror, jeg har trængt til at prøve noget nyt og komme ud og stå lidt på egen ben. Og det får jeg så lov til nu. Hvad er det ved Tyskland og Ingolstadt, der har tiltalt dig? Jeg tror, at tysk fodbold tilpasser mig meget, meget godt, og det er meget fysisk. Og jeg kan komme ind i en klub, hvor jeg føler, der er en vis tillid til mig. Jeg skal selvfølgelig levere, før jeg kommer til at spille. Men jeg tror, det passer meget godt til mig, og menneskerne i klubben virker søde, så det har i hvert fald været det, som har gjort, at jeg har truffet det her valg. Det bliver så også et farvel til den klub, som du har været i hele karrieren. Du fik debut som 16-årig, den yngste debutant i klubbens historie. Hvis du sådan tænker lidt tilbage, hvordan har din tid i Viborg været? Den har været god. Altså, det har været en rejse fra, da jeg fik debut som 16-årig, hvor vi var der i midten af første division til at have spillet fast de sidste år og spillet Superliga. Og nu er vi bare spillet Europa og skal højst sandsynligt spille en fuldstændig vanvittig kamp her om 2 uger. Så det har været en vanvittig rejse, og jeg er glad for det sted, jeg trods alt efterlader klubben i en klub i fremgang, så det er jeg glad for. Hvad betyder Viborg for dig? Det er jo den eneste klub, du har spillet i, og nu tager du så skridtet videre. Hvad betyder det for dig? Viborg betyder alt for mig. Det er, som sagt, den klub, jeg altid har været i. Og det har jeg blevet voksen, hvis man kan sige det sådan, når jeg har fået alt den tillid, som jeg har her. Og det vil jeg altid sætte pris på og se tilbage på som den bedste tid i mit liv. Jeg kommer sgu bare til at savne det hele. 92 kampe. Hvilket øjeblik har været det største, du kan pege ud? Der er sgu mange. Jeg tror, jeg vil gå med, det har nok ikke været sportsligt den største oplevelse, men personligt den største var stadigvæk debuten. Selvom man har spillet alle de steder, som man altid har drømt om i Danmark, og spillet Europa med Viborg, så vil jeg nok pege på debuten. Hvad kommer du til at savne? Kom, skal tage sammen det hele og møde ind her hver dag og spille foran de fans, som altid har sunget ved navn fra dag 1 af og altid troet på mig, selvom jeg har haft en periode, hvor jeg ikke har leveret, så jeg skulle altid have fået den tillid både for byen og for trænerne, uanset hvem der har været træner. Så kommer jeg til at savne mine holdkammerater, altså alle de venner, jeg stort set har jeg havet. Det er sgu lidt af det hele. Det er lidt ambivalent at sidde her. De fans, der har sunget dit navn altid, og nu skal sige farvel. Har du en sidste sådan en hilsen til dem? Jeg vil sige tak for støtten, og jeg håber, I bliver ved med at lade det og bliver ved med at støtte drengene. Og så håber jeg, at vi ses en gang i fremtiden. Det tror jeg, vi gør.